Men du har ikke fået potentiale, Frank. Hold nu op. Men du tror heller ikke på mig, eller hvad? Jo, jo, men bare ikke til det. Hvad er det der, der er der, tænker jeg? Det røg sved. Svigerfar, der nægter at bruge håndklæder og noget. Hvorfor stopper du mig ikke, når jeg er på vej dernede? Jamen, jeg ser det jo ikke. Jeg sidder og snakker om min kæreste, og hvor meget jeg elsker hende. Så kan jeg ikke hjælpe dig, der ruder rundt. Ruder ikke rundt? Jeg præster ikke stå min fjerne røg på din svigerfar. Det bruger mig så faktisk ikke om. Jeg prøver at sidde og slappe af. Jeg kan ikke slappe af en sauna, hvor jeg... Du skal ikke komme tæt på mig med den finger. Bider mig nogle ulande, Frank. Hvorfor siger du det ikke, inden jeg kommer ind, at der er et gammelt mands røgsfeder inde, så vil jeg lige overveje, om jeg ved det? Jamen, så ved du det nu. Der er røgsfeder over det hele. Ej! Det er der. Jamen, hverken ham eller Pygger bruger håndklæde. De nægter. Brænder de så ikke? Jeg håber, jeg. Fy for helvede. Ja. Hvor er Mian? Det tror jeg nu er her. Okay. Er det den sidste kremspand, der var den der? Mm. Ja, det tror jeg. Den plejer jeg altså at få. Gider du være med at spise af den, og så tage den med syltetøj i stedet for? Jeg vil gerne have det med creme. Ja, men sagen er bare, at jeg plejer altid at få kremspand, der var en søndag. Kom med den der. Nej. Kom med den. Hvad sker der lige her? Vil du have det med syltetøj? Hå? Nej, jeg vil ikke lige syltetøj. Sæt dig lige ned, Frank. Hvad sker der? Der sker ikke noget. Tak. Hva? Bo, hvad skete der? Ja, det der skete, det er simpelthen, at Frank han bliver sur over, at jeg tager cremebollen, og så kommer han over og flår den ud af hænderne på mig. Nej, det er det, der sker. Frank, hvad laver du? Jamen, der sker simpelthen det, at vi har mistet den, hvor jeg. Jeg tror hellere, at han er det med syltetøj. Det viser sig, at han er det med creme. Og så har fået det nu. Så kan du bare tage den anden. Mm. Hvad? Mm. Jeg synes, nu skal vi prøve at få nogle hyggelige uger her. Jo. Ja. Bestemt. Så vi alle tre kan have det hyggeligt sammen. Jeg vil rigtig gerne snakke med dig, Jørgen. Jeg har tænkt lidt, og du ville godt tænke mig lige at vente. Det er god aftes. Ja. Det kan vi godt tænke dig. Jamen, jeg kan godt tænke mig at gøre den nu, skat. Nej, for jeg er ude i haven jo. Men skat, det fylder altså mit hoved temmelig meget. Jeg har virkelig behov for at snakke om det. Kan jeg få lov til at være ude i min have lige og være orden det, jeg er i gang med? Hej. Jo, det var græs. Herligt. Tak for at låne i savnet. Det var godt at få svidt. Ja, jeg kunne holde den ud af kroppen. Ja. Mm. Hold da kæft, hva? Så beder jeg dig navn. Ja. Lars Jørgensen. Lars. Lars. Jo. Titanier, næste. Hvad for noget? Titanier. Hvorfor skal du titanier? Old Mask. Vil ikke, at man tittar på ham, når han går naken. Mads, begynd i munden. Bare den, ja. Det tør jeg ikke. Jeg vil ikke. Det er nogle regler. Jeg hjemte regler, da du ikke gik. Så, nu er det klart. Hvad hedder du, så? Lars Jørgensen. Jort. Høj. Du har tøj på? Ja. Bam, bam. Prøv lige at se den en gang her. Vi har læder, Converse, en chino.
t-shirt, hvad? Hvad? Altså, vi er jo i en skov med jord og alt muligt. Fuck, jeg skulle da til festival. Jeg skulle da ikke ud i en skov. Ja, det er altså også, men altså, jeg er da først og fremmest til festival. Man kan ikke ignorere, man er i en skov. Det er altid... Jeg ignorerer det da ikke. Jeg siger bare, det er bare min første prioritet. Jamen, det er fint. Det ser godt ud. Hvorfor ser du nej, det er blowjob, der ikke over? Jeg vil lige overskue det. Men det er dumt. Nå, men nu har han kæreste hjemme, der går ud. Er det dumt? Hvorfor blander de to? De to ting skal ikke blive sammen overhovedet fra. Du kvarer dig alligevel, hvis du ikke fik en røv på hende. Altså, du lige skal da få et blowjob. Det gør jeg også under pres. Altså, jo, jamen, så fra nu af, så bare forstå en ting, at du skal sige fucking ja til livet. Det er jo dumt, ikke at gøre det. Du vil gerne have et blowjob lige nu. Jeg vil altid gerne have et blowjob. Præcis. Altså... Og nu er du et i banken. Du er blevet lovet det, som du ikke har fået. Så blowjob banken. Så næste gang. Ja. Blowjob i banken. Ja. Det er en fascinerende tanke, ikke? Altså, men det er sådan en hævekort til blowjob. Ja, sådan noget. Så skal der være sådan en hul i automaten over. I stedet også, så går der hovedet ud. Sådan en ældre bankfunktionær. Nej, men kan du trykke, hvad kan du trykke? Hvad ligesom valuta, så kan du også trykke, om det skulle være en dame. Ikke om det skulle være en mand, men hvad farve hår eller sådan noget. Det er en pissegod idé, faktisk. Den er der ganske lavet. Det er lavet der i Japan. Japan ja, ja, præcis. Ja, de har det hele i Japan. Det laver det i Japan. Ja, ja. Sådan er det, ikke? Ja, ja. Hej. Jeg havde i gang nogle æg, som jeg havde det med en sådan en lille nøgle, som passede til min kurv. Med en lille, lille kurv med nøgler. Og siger, det har aldrig været mine. Flyt den! Altså, jeg er jo ikke knidt ham, hvis det udgår, tror du. Altså, vi har haft skæg aften, ikke? Altså, jeg gjorde en skid, okay? Så er det okay, det. Godt, tak. Hvis du siger det. Jeg ved ikke, hvad der var, jeg så. Prøv at høre. Jeg kan ikke vide, at du ser. Jeg har jo ikke dine øjne, men jeg kan ligesom, jeg ved jo, hvem jeg er, hvor jeg er og hvad jeg er. Ikke også? Så lad os nu lige få noget morgenmad, ikke? Altså, vi skal lige kunne tænke, ikke? Mm. Vi kører noget continental eller engelsk, det ved jeg ikke, hvad du vil have. Helt som hot. Ej, du må da vide, hvad du vil have, altså. Ja, jeg tror faktisk, jeg prøver ikke at spise continental og engelsk. Ja. Så tager vi det. Så tager vi en af hver. Nej, det kan jeg ikke lide, det kan jeg ikke lide. Spas! Hold nu kæft, mand. Goddag. Giv en krammer, du. Hold kæft, hvor er langt i siden, mand. Ja, det er det. Hvordan har du det? Det er fandme godt at se dig. Jeg skulle savne jer. Ej. Ja, lige måde. Vi har savnet dig helvede til. En lang omgang, synes jeg. Ja, men vi har talt meget om dig, og hvordan har Frank det? Ja, det var ikke meget besøg, man fik derinde, jo. Ej, det er ikke det. Ja. Ja, et glas bank. Jo, så du kunne da kigge forbi, kunne du ikke? Jo, men jeg har simpelthen haft så meget, så har jeg været i Jylland og optræder alt muligt. Ja. Nu kæft, du sidder i fængsel. Du kan fandme ikke forvente, at vi ikke kommer rende fra. Ja, der er et åbent fængsel. Vi kan bare lige kigge forbi. Det der pigerne, ikke? Det går skide godt meget i den. Hvad var det, du hedder? Må det køre sig mere igen? Kærlighed og ærlighed og hele hjertekuglen der. Hvad Andrea stadig. Mm. Ja. Det går godt, at du har taget af fra det. Det er lidt numerologi, og det kan, så det godt, at du hedder noget andet. Ja. Ej, det går godt med Iben. Jeg har savnet dig. Ja, Iben vil ikke have, at jeg ser dig. Mm. Jeg regnede på, at det ville koste mig 7.000 at komme hjem fra Toscana. Ja. Og det vil jeg ikke betale. Nej, det var det, jeg tykker. Og jeg kunne risikere, at du ved ryge ned i gæstværelse igen. Ja. Så gå her tilbage, mand. Jamen, jeg er også godt. Der har vi hende. Hej, skat. Hej, Iben. Hej, Mia. Godt. Ej, du er helt... Ej, ser du godt ud. Må jeg se dig? Den ovale mus. Hvor er du skøn. Du er så skøn. Hvad sagde du til Iben? Hvad? Hvad sagde du til Iben? Nå ja. Jamen, jeg vil bare lige have haft lidt at drikke. Der er masser derinde. Ej, må jeg se dig? Pragtfuldt. Iben? Se, om der er kommet. Jeg tror, man er sur. Så er gurk og... Nu kommer der noget vigtigt om bordet. Jeg har en lille ting til dig. Som er en velkommen hjemgave. Nej, jo. Nej, nej. Jo. Tag den nu for helvede. Nej, jeg vil ikke have mere punkter. Det er en fuldstændig vanvittig centrifuge. Den er så sindssygt. Dør. Nej, nej. Tag den nu her. Nej, tag den nu. Jeg skal ikke have mere punkter. Jo, jeg stopper nu. Nu tager du den. Jeg kan ikke stå her med den. Fordi man kan ikke stå med den. Er vi alene? Ja. Du er det. Pis. Du er det. Pis. Så er vi i gang med, hva'? Ja. Var det ikke mere tur, der mås? Nej, det var da dobbelt penetration, mand. Der er en pik i fisen og en finger i hånden, mand. Så er vi i gang! Jeg har lavet morgenmad til dig. Jeg ved nu ikke rigtigt, om det var rigtigt i år, altså.
Hvad siger du? Jeg ved ikke rigtig om du er så smart, det vi gjorde. Altså, hvad er problemet? Jeg har Mia derhjemme. Og... Hold nu kæft, mand. Du står fede røv på en. Det er jo ikke noget problem i. Men også der er en dreng, der ligger der, ikke? Jeg står så hold nu kæft, mand. Jeg er skideglad for, at vi gjorde det. Mm. Jeg, så, det var skideglad, vi gjorde det, Frank. Ja. Så har vi den sammen, mand. Mm. Så tjek på kontoen. Ja. Hej. Hej, Ronja. Morgen. Hej. Vi har lavet lidt morgenmad til os med lidt frisk bagt brød og lidt æg og lidt bacon. Ja. Se, du har brugt alle mine æg. Skulle du bruge dem til noget? Nå, man kunne godt spørge først, kunne man ikke? Er det noget galt? Prøv lige, jeg har lige været ude og gå en tur, og jeg har det simpelthen så dårligt. Jeg føler mig udnyttet og misbrugt, og som om alle mine grænser bare er blevet overskredet med flere kilometer. Men det er det altså ikke? Det er det da. Det er der meget, der kan mærke det. Der er ingen af os, der... Altså, vi har haft en god dag, det er ikke rigtig folk. Så alle er... Altså, jeg vil da sige, Ronja, jeg føler dig også, at jeg er et offer. På mange måder. Altså, hvad er problemet her? Er det ikke tre voksne mennesker, der har en sjov nat? Er det ikke det, vi er? Nu er det, nå, det var bare fordi, at Ronja ligesom sagde, at hun havde udsat for et overgreb, så vil jeg bare sige, at... Lad nu være at bruge det ord fra, det er der ingen, der bruger. Det er sgu da mig. Det er sgu da mig, der er et offer her. Altså, jeg gider ikke stå og føle mig som en seksuel forbryder. Nej, det må du selv på grund af det, der er sket. Jamen, det vil jeg ikke selv lægge råd med. Altså, jeg kan ikke forstå det ordentligt, for det... Og det vil jeg godt slå helt fast. Altså, jeg havde ikke noget seksuelt ud af det, der skete i går. Jeg følte ingenting. Det stod ubehageligt. Nej, det vil jeg skide på. Ronja, må jeg stille et spørgsmål? Ja. Er det fordi, at Frank stikker en finger op og røven på dig, at du føler det her? Er det der grænsen bliver brudt? Fordi jeg synes faktisk, vi har dejlig sex inden. Men er det Frank, der går ind og ødelægger det? Jeg synes, at I er gået over mine grænser milevidt. Med mange ting. Okay. Det her, det var bare toppen af isbjerget. Jeg synes, okay. I skal pakke jeres ting og komme afsted. Men jeg forstår slet ikke, hvordan man kan spørge så mange gange og prøve alt muligt. Men nu skal vi snakke mere om det. Jeg forstår dig. Det er cool. Ja. Godt. Yes. Det var det med Frank. Så kom i gang med at pakke jeres ting. Du vækker Bo. Bo, vågn op. Vi skal op. Ja. Ja. Vi skal afsted. Skanderborg.